Godt, lad os så komme afsted. Skal vi slet ikke bruge nogen remedier? Remedier? Ja, remedier. Hammer, brækjern. Ikke tale om. Det er bare for en sikkerheds skyld. Ganske overflødigt, hvis vi følger min plan, som går ud på at gribe ind i det mest følsomme og derfor mest sårbare led i enhver organisation eller virksomhed. Frokosten.